Hvad så YouTube? Nu skal I se mit fyrværkeri 2013-14. Og lad os starte med the big things. Fordi jeg gider ikke alt småtterierne. Jeg har faktisk ikke rigtig noget småt, men fuck that shit. Jeg ved ikke hvorfor jeg er så stille, men forgive me. Jeg skal starte med en cake batteri her. Ja, dem har jeg forresten 2 af. Skal lige finde det andet. De har været ude og købe 2 gange, så er delt op i 2. Der er lagt 2 skilsteder. Så 2 af de der cake, de er... Altså cake, det plejer jo at være rigtig godt, men jeg fik dem pisse billigt. Og det er fandme godt. Så et stort H.C. Andersen, og forresten så er der 100 et eller andet inden en cake, der er 112 eller sådan noget. Et stort H.C. Andersen her. Rimelig stort. Og alting står på bunden, det er rimelig fucking træs, der er 12 skud i. Og der er 174 gram krudt. Den her, den er der. Det er en 16 skud H.C. Andersen. Der er 112 gram krudt i også. Det er ligesom cake. Der er også 16 skud i. En anden H.C. Andersen er 16 skuds. Der er 290 gram. 289,6. Så 16 skud. Så jeg tror, den er pænt kraftig, når der er så meget så lidt skud. Den glæder mig til. Ja, så har vi Dallas, den kender alle 4. Den er fra sidste år, der er sådan en lille nyligt, den koster 50, og tænker, ja, det er godt nok halvdelen romerlys, sådan noget bedst, men vi tager sgu. Ja, min jordskæld, 24 skud, krudt, der er, skal vi se om vi kan finde det. Se, det er jo ikke så vant til det her pis. Nemt vægt. Jeg tager lige fokus her med næsen. 189 gram, det var bare super. Så har vi sådan fra troldmanden til skæg. 16 skuds batteri, så for det der feststationering. Et til batteri, 25 skud. Så et H.C. Andersen, okay faktisk stort et. 49 skud. Så den er rigtig fin. Jeg ved ikke, jeg tror kun der er 300 gram eller sådan noget i. Det er ikke det vanvittige. Men det er fint nok. Okay, jeg har faktisk ikke åbnet det endnu. Så vi kigger under bunden. 308 gram. Sirius, alle kender den på 900 et eller andet gram. Ja, den er jo billig i forhold til krudt. Har vi lige nogle Thundershots, og den har fik vi gratis ud i A-Effect. Der var 2 pakker af fædre og 2. Og der er sådan nogle små batterier, sådan en skoldting. En masse raketter her. Lidt fra troldmandstaske, nogle gamle nogen. 1,5 tommer Stævns Klient. Og der falder min bomberør ned, fordi jeg har lagt bomberør hele vejen nedenunder. Det var rigtig smart, fordi de kan nemlig trille. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 under her. Og så fik jeg sne her. Prøv at se. Den købte jeg af en kammerat for 10 kroner. Det var fandme. Jeg kan huske dem fra de andre år, de sagde mig noget. Og så fik jeg sådan en her med 2 tommer. Så har jeg købt dem her. Dem solgte de stadig i min A-Effect, så dem havde jeg sidste år også, de var rånøj. 2 bomberør mere her, hvis det skal have nogen betydning. Så kommer det rigtig, rigtig store 136 skuds H.C. Andersen kæmpe mega giga batteri. Som er 1 kilo krudt i, max loaded. Den er jeg fandme glad for, den er sindssyg. Kom i den her kæmpe kasse. Ja, skal vi lige tage dem. 2 pakker Ø30 Thundershots. Nogle cracking, jeg gider ikke. Det er bare fyre en pose af om dagen ad gangen. Lidt Thundershots, nogle raketter. Vi stiller lige lidt fed her. En pose Grand Cru, uåbnet. Det er fint nok. A-Effect store 100 mm. Den er godt nok lidt let, der er ikke så meget krudt i. Til gengæld så er der forskel på krudt og alt det der måden det eksploderer på, og derfor tror jeg også det er rigtig godt. Skypumpe 16 skuds, den har jeg set på nettet, den var også udmærket. Ja, så er der som sagt cake, Aalborg-hyldene, flere af dem. Et Ribe trappebatteri fra H.C. Andersen. Ja, 37 skud, jeg ved sgu ikke, jeg tror det er okay.
200 gram krudt. Så Flying Pigs selvfølgelig. De skulle prøves. Det var her. Ja. Det er jo sådan set hvad jeg har. Hey, nej, jeg gør en masse. Eller en masse. Så har jeg sådan en Metallica batteri her. Metallic eller hvad det hedder. Alle kender det, tror jeg. Jeg har sådan et 100 skyldes romerlys. Jeg fik med en masse batterier, fordi jeg købte dem. Det var alle de der hos Andersen batterier. Så er 101 nat Fata Morgana batteri. Ja, jeg ved sgu ikke. Jeg tror det er okay. Det var ikke dyrt, så derfor så tænker jeg, why not? Men det skulle være hard, så jeg kører lige hurtigt over det hele. 100 mm kæmpe bombe med Flying Pigs. Gigabatteri og lidt små batterier her. Der Grøn Krue, Fontana, nogle Thundershot, bomberør, Dallas, nyt batteri hos Andersen, Cake, tror jeg. Hos Andersen, fast batteri, Trondmandsaske, et eller andet, min jordskal, Fata Morgana, Sirius. Jamen altså en kæmpe stak, jeg ved ikke om der er 50 eller, det er sgu nok ikke 30 raketter. Så talte jeg bomberøren, der var jo 10 eller sådan noget, plus de andre der hen hos dem der. Så der er en smule, ja, så har jeg også lige sådan nogle her Mira-missiler. Noget værre lort. Må også en af stolen der. Men sammen med dem her, dem fik vi gratis ude i AFAC. Der også kom rundt til armen. Så peace out. That's my fireworks. Og lidt skød Fontana, om det går jeg heller ikke op i.